med til at løbe til der, ikke også? Kan man se, hvor lang tid det tager at køre op og køre ned. Så det er, når en transportør giver noget blok. Det kan sætte lave noget, det kan. Ja. Vi er nødt til at vente på, at vi får de samme rundt, vi skal rundt. Bagefter flytte. Ja, over. Ja, kan vi nemlig. Ja, det er godt. Skal vi tage den der, hvad hedder det, hegn væk, vi har omkring? Vores hegn. Det er fint nok. Sådan cirka smide sådan et sæt klokker op 15 sekunder. Ja.